Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal vi spille det her One Speed Keyboard X Candy og Chocolate. Og jeg er okay god. Altså sådan, jeg er sikkert ikke den bedste i serveren, men jeg har 150, og jeg har 400. Og jo, jeg kan godt gå til stage 2, men jeg prøver bare lidt hurtigt. Hvad er det? Altså, så tager jeg den lige hurtigt ned i 80, fordi så er det nemmere at klare. Så langsommere. Jeg får 10.000 hver sekund. Ej, det larmer meget det her. Hvorfor larmer det så meget? Oh my god, det er svært at lege. Hvorfor er det så svært? Det er vildt lang tid siden, jeg hoppede den her vej. Jeg er altså god. Jeg var alt for god til det. Okay, godt. Så med det samme, så skal jeg skynde. Ej, hvorfor har jeg ikke skyndt mig så meget her? Sætter jeg den lige op, i halv 5. Jeg plejer altid at kunne løbe ind i den, fordi så kommer jeg til at løbe hurtigere end den bølge, og så dør jeg. Sætter jeg den lige hurtigt op i 150. Og ja, hvis man trykker dernede. Hold da op. Sætter jeg den i 2. Det er sommerferie, det er ikke dejligt, guys. Her plejer jeg altså at sætte den i 250. Og jeg skubber altså sådan der. Ej, jeg tænker bare, at lige vi går ind til roll 2. Så 300 igen. Vi lige ind til wall 2. Og jeg vidste ikke, der var en wall 3, men ja. Prøv lige hurtigt at gå ind til wall 2. Og ja, jeg kan kun lige klare den første inden her i wall 2. Ja, den kræver 140 her. Og jeg er kun 65 her. Altså. Og der 250. Nå, jeg er stadig dårlig så. 40.000 herinde. Før fik jeg 10.000 inden i den anden. Men skal vi lige prøve at klare den her? Nej tak. Jeg kan kun lige klare denne her. Men hvad skal jeg? Not room. Men kan jeg sætte den der? Jeg vil sådan her. Jeg kan ikke løbe på det. Det irriterer mig. Men jeg får jo ingenting af golden. Men jeg kan kun nå hertil. Men alligevel. Nej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke... What? Sat. Der glemte jeg lige at hoppe. Nå, ja, jeg får Robuxen. Jeg får 1000 Robux om en måned, så hende der, hun er rigtig god. Så kan jeg få 50 billeder for 500. Jeg tænker også lige at stille mig lidt herovre. Jeg får jo ingenting. I går var der en eller anden ting, hvor man fik rigtig hurtigt. Der spawnede der bare alle mulige af de der golden ting. De der golden brikker af tastatur, hvis det ikke giver mening. Hvad får man her? Nej, hvad får man her? 200.000. Den kan man godt bruge lidt, men hellere have den. Her får jeg bare kun. Her får jeg ikke kun 40.000. Her får jeg 200.000. Jeg var meget hellere have 200.000, end jeg vil have 40.000. Nu prøver jeg lige at tage den igen. Jeg er faktisk ret easy, men grunden til, at jeg ikke spiller så meget i World 2,
Det er fordi, jeg kan ikke komme videre ind her til sådan. Jeg tænker lige hurtigt, vi går lige wall lidt igen. Det kunne være fedt, hvis jeg kunne komme til wall 3. Kom nu, open walls. Hallo. Open the door. Tak. Open the door. Åbn nu freaking dørene. Tak. Okay, ser I mig, guys? Godt. Godt. Oh my god, og her er jeg bare meget mere hurtig end alle. Og det kunne være fedt, hvis jeg kunne tage nok til 800. Der er ikke nogen kugle i det faktisk. Kan jeg så godt hoppe? Ej, det tror jeg ikke, jeg kan. Men jeg kan prøve. Det var måske ikke lige det bedste. Og hvis I hører noget, så det var min fætter og min lillebror. By the way, hvis I spørger mig om ven, så kan I bare lige skrive jeres Roblox navn ned i kommentarerne, så jeg ikke siger, ja, sådan jeg ikke kommer til at sige nej til jer, fordi jeg kan ikke have 100 venner-agtigt. Jeg har næsten 100 venner. Ej, det har jeg faktisk overhovedet ikke. Jeg har sådan noget 30. I 30'erne. Hold der, jeg er lige til på det der. Nej, jeg ved ikke, om jeg kan nå det. Jeg ved ikke. Her tager vi bare lige 200, fordi at så ved jeg kan klare det. Løb nu! Den gad jo ikke at løbe. Nu er den oppe på 300 igen. Jeg plejer, når den er oppe på 300, at bare gå sådan her. Her plejer jeg også falde. Se, jeg plejer at komme. Og den her plejer at dø, fordi så kommer jeg til at løbe ind i den anden ting. Og den her er easy klar. Jeg skipper altså bare lige den. Men det var fordi, at jeg har lige siddet fast i nogle ting. Og det plejer jeg også at gøre sådan lidt. Jeg ved ikke hvorfor. Så jeg lige at stå dernede lidt. Men jeg er ret dårlig til det at spille. Fordi at sådan, jeg er alt for hurtig til, at jeg er god til at spille det. Altså, der er nogen, der er i sådan 46, og det er mega sådan. Altså, oh my god, det var faktisk min egen spil i går. Jeg er glad for, at man kan sådan selv skift eller sådan vælge sit spil der. Saga. Jeg ved ikke, om han ved, at jeg er YouTuber. I dag, så var der en eller anden, der skrev op i chatten. Jeg taler dansk. Eller sådan dansk. Ja, der hoppede jeg alt for tidligt, så ja. Jeg orker faktisk sådan at spille, men jeg synes alt for sådan, jeg får meget. Det er jo ligesom at trykke på et tastatur, det her, men det er altså ikke lige det samme som på min computer, så det er ikke lige det samme. Her trykker man på mange flere knapper. Det er ligesom, at man sidder og spawner med knapper. Så jeg vil aldrig trykke så meget her på mit tastatur. Så vender jeg lige 3 sekunder, og så løber jeg efter den. Det er nok ikke, hvis jeg ikke løber sådan. Hold da op. Kanoner. Det ved jeg ikke, kan måske. Det kunne jeg godt. Nu løber vi helt ud til kanten. Uden og... Det er fordi, jeg er ikke helt hurtig nok. Ej, jeg gider ikke spille her mere, guys. Nu har I set, hvor hurtig jeg er, hvor god jeg er. Men jeg er ikke god til at spille, fordi at jeg er dårlig til at spille. Det her spiller jeg også nogle gange, men jeg synes, jeg har lige spillet lidt tid, så ja. Okay, vi kan spille det her Bitter Food. Det er altid sjovt, og ved I godt, jeg skal til Thailand efter jul, så skal jeg til Thailand. Hvad er der? Hold da op, der er magt. Og hvad er der over i 14 dage, men det tager jo næsten ind. Og bacon eller cheese. Nej, det kan jeg ikke svare på.
Den der cheesecake ser ikke lige så lækker ud, så her vil jeg bacon. Men cheesecake, det smager normalt. Altså min cheesecake, det smager fripping godt. Og jeg elsker også bare bacon så meget. I love. Altså så vil jeg hellere lade være med at svare. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Den her. Stop. Ikke kom ind. Er jeg den eneste på mit hold? Er jeg den eneste? Stop nu. Jeg gider ikke være den eneste. Stop nu. Jeg vil bare være her. Jeg er ikke få lov til at være her, du. Nej. De vandt simpelthen cheesecake. Bacon, det er så også rigtig lækkert. Jeg gider ikke være i kroppen med dig. Stop, jeg gider ikke være i kroppen med dig. Jeg vil bare stå for mig selv. Jeg vil holde i hånden. Nej, jeg gider ikke være i krop i dig. Nej, stop. Det er alt for mærkeligt, det her. Hvad er det? Hvad er det der? Er det chips med et eller andet løg på? Jeg synes, det her smager pizza. Eller et eller andet, som jeg ikke ved, hvad er. Det her, det er et eller andet, som... Og det der, det er et eller andet. Det der, det er et eller andet land, som jeg ikke kan finde ud af ude. Nå, alle valgte den her, så derfor spørger vi ikke engang kæmpe på nogen, for der var alle valgte dem her. Eller bubula. Det betyder bare, at jeg har samme smag som de andre. Nogen vælger også bare det, som de mindst kan lide. Fordi i stedet for at sige det, jeg skal lide, så siger det, jeg skal lide. Ja. Er det ikke sådan noget kartoffel, et eller andet, og det der, det... Jeg er ikke helt vild med den her, for jeg får sådan, når jeg har spist 2 af dem, så får jeg lidt kvalme. Og det her, det har jeg aldrig smagt for. Jeg tror stadig, jeg tager det med ham, selvom at jeg ikke så godt kan lide dem. Men jeg har aldrig smagt det der. Jeg ved ikke, hvordan det smager. Jeg ved ikke, om det smager mega godt. Jeg ved ikke, om det smager LORT. No. Det er sikkert nogen, der har smagt. Stop. Du skal ikke slå mit hold. Du skal ikke slå mit hold. Nej, det skal du ikke. Jeg hedder hun et eller andet sted, fordi hun bliver ved at hoppe. Hvorfor bliver alle ved med at hoppe? Hoppedanse. Skal jeg hjælpe mig at slå? Shield. Nej, jeg skal ikke stå den sted der. Min ben knækker af. What is that? Oh. Jeg har lige smagt den også. Men det ser også rigtig lækkert ud. Det nederen ligner lidt sådan noget kød med noget ærter og noget gulerod i, eller et tomat eller et eller andet. Og det ovenpå ligner bare sådan noget sovs, kartofler, noget, I don't know. Men det ser ret lækkert ud, men det kan det også. Alle er herovre igen. Hvorfor danser vi sådan på række? Kan jeg ikke lide. Hvad kunne man få gratis? Det gør jeg lige. Nej, er det så nu? Eller hvad? Clear. Close. Climb. Sushi. Eller sushi. Sushi. Kebab.
Sushi kebab. Jeg tror stadig, jeg bedre kan lide sushi. Hvad hvis alle bare... Jeg kunne høre nogen. Ej, ikke lava. Så må man ikke falde ned i lavaen. Fordi se, så mister man liv. Så, ja. Oh my god. Så skal man sådan en dole. Og så hvis de hopper over igen. Kom så, jeg skal dræbe dig. Der står jeg og dræbte ham. Oh, damn. Du er også fra dernede. Jeg døde. Kom så, dem fra vores lag. Sushi er bedre end kebab sushi. Så. Kom så, yes. Hvad var det? Yay, vores hold vandt. Nå, men er det ikke til at sige, at det var det? Ej, skal vi lige hurtigt spille allersidste spil, det her. Jeg er ved stage 60. Det her kan jeg bare ikke finde ud af, og det ved jeg. Jeg trykker bare på den lige nu. Hun er også til at hjælpe mig så. Jo, hun fandt det. Okay, godt. Begge to. Easy. Det var mig, der fandt den. Easy. Wait. Nå, hun fandt hun. Jeg har fundet den. Jeg føler, jeg finder altid nemme. Nu fandt hun den. Kom så. Jeg vil prøve at se, hvad du har med. Wait. Der er også det her guld. Så det du op på alle. Er der en, han ikke kan, men der. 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 Nå, nu er jeg lige gået væk fra hende her. Stop. Der. Og der. Man skal ikke hoppe på det siden. Fritter. Hvad laver I egentlig i dag, når det er så varmt? Det er egentlig om søndagene. Den her video tror jeg faktisk kan komme ud i dag, selvom jeg allerede har lagt en video ud. Så får jeg bare lige dobbelt, for der er nogle gange, jeg glemmer at lægge en video ud. Så får jeg bare lige en ekstra en. Hvad nu hvis jeg... Den er easy, dreng. Skal jeg hjælpe dig? Det er den der. Nå, han lige ved. Den der. Skal jeg prøve, om jeg kan hjælpe hende der pigen? Hvilket stage hun vil? Nej. Skal jeg vise dig? Det er den her. Og det her, det er den her. Kom. Og det her, det er den der. Kom. Og det her, det er den der. Og det her, det er den der. Gå igennem. Det her, det er den der. Det er den der. Det er den der. Kom så. Det her, det er den der. Og det var den her, jeg var nødt til. Den her. Tak. Og det her, det var den der. Tak for... Altså, jeg tror, hun skal sige tak for hjælpen, fordi... Kom så. Godt. Wait, ja. Den... Okay, jeg har fundet den.
Det er så easy, det her. Det er så easy. 68. Aldrig 68. Kun 66. 68. Ikke det der 67. Ikke det der 6, 7. Ikke det. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at trykke på den? Du er nødt til at trykke på den. Hvorfor kan man ikke få lov til at trykke på den her? Wow, der er mere end 100 her i hvert fald. Hvorfor kan man ikke fripping få lov til at trykke på den der? Så er det ikke den. Men det er den. Der er ikke nogen andre, som der ikke er. Nå, men jeg tænker også, det var den her for video færdig. Den her video. Oh my god, jeg kan ikke finde ud af at tale det. Men for ses på næste søndag. Hej, eller mandag. Nogle gange laver jeg videoerne om søndagen, og så udloader jeg dem også om søndagen, men så kommer de først ud om mandagen. Men farvel. Eller om lørdagen. Farvel. Hvordan stopper?